Det vi skal finde ud af i dag, det er, hvordan skal Odense se ud i fremtiden. Og derfor så skal vi på en lille tur rundt. Så I skal finde en bygning, der er rigtig, rigtig flot, som I håber er her om 100 år. Og så skal I finde en, som er rigtig, rigtig grim, som I håber bliver revet ned. Og det skal I tegne og klippe ud. Ito. Yes. Og så helt som lige, hvis ikke man kender den i sin gruppe, så siger man lige pænt goddag. Jeg hedder et eller andet. Og så ses vi igen om et kvarter. I kan også gå løbe den vej. Yes, det kører. Det værk, som jeg skal lave for Odense, det bliver en tidslinje. Det vil sige, fra starten af Odense, tilbage i vikingetiden og helt frem til i dag. Men det, jeg skal bruge ungerne til i dag, det er at finde ud af, hvordan Odense kommer til at se ud i fremtiden. For fremtiden tilhører de unge, så det er i virkeligheden deres meninger, jeg skal bruge til at kunne lave den sidste del af mit værk, som handler om fremtiden i Odense. Vi skal se på, hvad for nogle dele af Odense by er stærke, og hvad for nogle dele af Odense by vil vi gerne gøre bedre. Og man må gerne lime lidt ind over hinandens bygninger. Det gør ikke noget. Det er lidt ligesom inde i en rigtig by, der nogle gange så bygger man også sådan lidt ovenpå hinanden. Vi har jo været mega heldige at få lov til at få besøg af mormor til vores billedskole. Vi har to hold, som hvor det er 10-12-årige og 13-15-årige. Og de skal fortælle os, eller tegne, hvad de forestiller sig, at fremtiden skal være i Odense. Og mormor, han tager så de her idéer og sætter dem ind i det kunstværk, han skal lave, som er en kæmpe ære for os. Og den her gruppe her, hvor I skal tegne, hvordan I tror, Odense bliver om 30 år, om 40 år, og 50, og 60, og 70, og 80, og 90. Altså for os er det bare helt fantastisk, at vi får lov til at være med, og vi har jo unge hoveder der her, der er mega seje til at tegne, så det er dejligt, at de bliver set.